Opskriften er egentlig ikke så kompliceret. En masse glasur, en masse frivillige og 5.226 cupcakes. Så har man grundingredienserne til et sydafrikansk cupcake-maleri, der samtidig er en kæmpe fødselsdagskage til Nelson, der fylder 95 år den 18. juli. Mandela ligger stadig på hospitalet, hvor han har været indlagt siden 8. juni, og hvor hans tilstand stadig betegnes som kritisk, men stabil. Overalt i Sydafrika bliver der bedt for den tidligere præsident. Ligesom det store kageprojekt er et godt billede på folkets kærlighed til ikonet, der sad 27 år i fængsel i kampen for borgerrettigheder i landet. Et af Nelson Mandelas børnebørn udtalte lørdag, at Mandela viser sundhedstegn, og at han reagerer på familiens besøg, men at hans tilstand stadig er kritisk få dage inden hans 95-års fødselsdag. He's very much aware of everything that's happening and who he talks to. So. De farvestrålende cupcakes kan købes mod donationer til Nelson Mandelas børnehospitalsfond. Der er ved at samle penge sammen til at bygge et hospital til fattige børn i Johannesburg.